Hej med dig og velkommen til Kronometer. Uret vi skal kigge på i dag, det er Anchar, som vi sælger på kronometer.dk. Uret er et dykkerur. Det er et virkelig lækkert og råt ur. Jeg synes helt personligt, at uret sender et helt klart signal om, at man er til en meget aktiv livsstil, når man bruger det. Og jeg mener også, at det er et ur, som vil få flere dykkere, hvis du har nogle af dem i din omgangskreds, til at nikke anerkendende. Hvis du tager uret op, så får du en helt klar fornemmelse af kvalitet. Det er et meget, meget tungt ur. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Men det er virkelig et ur, som giver klart indtryk af at være af rigtig god kvalitet. Navnet Anchar, altså ikke Anchar, men Anchar, stammer fra en russisk ubåd, som uret er opkaldt efter. Det er et af de hurtigste ubåde i verden, som har adskillige fartrekorder tilbage i 70'erne. Læs noget mere på hjemmesiden om den. Jeg vil ikke sidde og kede dig med en masse detaljer. Anchar-modellerne er ligesom alle andre ure fra Vostok Europe forsynet med serienummer. Du kan se der. Den er så ud af et oplag på 1000. En anden ting, man kan lægge mærke til, synes jeg, det er det her virkelig, virkelig lækre bagdæksel, som er udsmykket med både en tegning og også lige en lille reference til K162'eren, som er det mere tekniske betegnelse for ubåden, som den er opkaldt efter. Noget andet, som er værd at bemærke, det er, at det er ikke et af de russiske værker, der er i Anchar-urene. Det er et japansk værk, det er et automatisk og mekanisk værk. Det vil sige, det er et værk, som bliver ladet op af de bevægelser, som dit håndled det giver i løbet af dagen. Det er sådan, at vores anbefaling fra Kronometer og også fra den europæiske distributørs side er, at du går med uret et helt døgn til at starte med, allerførste døgn du har det, og så er det ladet fuldt op, og så kan skulle det kunne ligge i op til 45 timer. Det er dog værd at anbefale, at du går med det hele tiden, synes jeg. Når først du har fået det, så kan du slet ikke undvære det igen. Udover det flotte bagdæksel, så vil jeg da lige vise dig silikoneremmen. Skal jeg se, om jeg kan lave her, så du kan fornemme, at der står også Vostok Europe, der er graveret eller lavet ind i silikonen her. Noget andet virkelig lækkert, det er, at du kan prøve at sætte der er lige sådan en lille logo fætter der på spænden. Alt er super flot lavet og med rigtig mange gode detaljer. Viserne, på alle viserne, der er, som du kan se, er der sådan nogle små tuber eller beholdere med gas i, og det samme er der hele vejen rundt på skiven ud for tidsangivelserne, timetallene. Der er forskel i farven på dem, der er på viserne og dem, der er på timeangivelserne, så det vil sige, at du kan altid se, hvad klokken er. Og det, der er rigtig smart, det er, at der er også nogle særlige farver heroppe kl. 12, så selvom du har uret liggende på dit skrivebord eller på dit natbord, og du vågner om natten, så vil du også kunne se, hvad klokken er. Og nu siger jeg, at du kan altid se det også om natten. Det er fordi, at de her tubes og den gas, der er i, den lyser hele tiden. Det vil sige, at de lyser faktisk også nu. Skal jeg prøve at se her? Nej, det er svært at få den mørk nok til, at du kan se det her. Men den lyser hele tiden. Og det betyder også, at det ikke noget med, at den skal lades op af solen eller noget i den retning. Du kan se det på billederne inde på hjemmesiden, hvis du går ind på uret. Det er en kæmpe force, fordi det betyder også, at dykker du og sådan nogle ting, og så vil du altid kunne se uret, og hvad klokken den er. Ja, hvad kan der ellers lige fortælle om uret? Yes, selvfølgelig. Urkronen her, den er screw-in, det vil sige, at du skal lige løsne den, sådan der. Et klik ud, så har du styr på datoen, og et klik mere, så har du styr på tiden, og så kan du stille den. Så 2 klik tilbage, og så skruer du den lige ind her, så du ikke kommer til at lave noget dumt, når du er ude at dykke. Anchar er jo, som du måske allerede kan fornemme nu, et stort ur, 48 mm og 15,5 mm tykt. Glasset er 3 mm tykt, så der skulle ikke være nogen fare for, at du kommer til at ødelægge det. Jeg synes selv, at det her meget rene udtryk, som der er på lige præcis den her model af Anchar, kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes næsten, at det sender referencer tilbage til nogle af de instrumenter, som man normalt ser brugt i forbindelse med dykkeri. Og det synes jeg, at det betyder, at det er utrolig nemt at aflæse under alle vilkår, og det kan jeg rigtig godt lide.
En anden ting, som jeg lige vil fremhæve, det er, at du kan prøve at se, det er et ret stort ur, som du også kan se, men det er rundet en lille bitte smule, så det betyder, at det er behageligt at have på, selvom det er stort. Nu skal jeg lige prøve at se her. Se om jeg kan lave her, så du lige kan se den, når jeg har den på. Få en idé om, hvor stort et ur det er, eller hvordan den er. Sådan der. Skal jeg se, om jeg kan komme til at sidde rigtigt. Sådan. Fylder den på en håndled. Jeg synes ikke, det er så slemt. Den er rigtig behagelig at have på. Så det er ikke noget, jeg vil betænke mig på. En anden ting, du skal lægge mærke til, det er længden på remmen. Det er en lang sag. Men det er med vilje, og det er sådan så, at du kan have den ude på din neoprendragt, din dykkerdragt, hvis det er, at du vil gøre det. Så du kan have den på, også selvom det er lidt halvkøligt, når du er ude at dykke. Du kan roligt dykke. Uret det er vandtæt til 300 meter. Og ja, det tænker jeg lige umiddelbart, at det skulle være nok. Med i kassen, når du køber en char, så er der blandt andet selvfølgelig sådan et fint hæfte her, garantibevis. Der er naturligvis også tryktest, så du kan se, at uret det er klar til at tage med ud og dykke. 31 bar, det skulle kunne gøre det til de der 300 meter. Og så er der værktøj med, som du måske også allerede har set på hjemmesiden. Sådan en fyr her, så du kan skifte remmen, hvis du skulle få lyst til det. Skal jeg se, om jeg kan ramme den her. Sådan der. Og så er det simpelthen bare at skrue afsted. Nu skifter den ikke, fordi det her det er en demo. Men der er selvfølgelig også læderrem med. Sådan sag her. Så du kan skifte den, hvis du har lyst til det. Jeg synes, at det skal være lidt pænere. Det var sådan lige kort og træk noget omkring en char. Jeg håber, du kan bruge det. Vi tales ved. Hej.